dyr til at se den spøj, jeg lavede med Mira. Afsløringsadvarsel. En swimmingpool er fyldt med... Beklager, Harley. Vi er på vej til Dr. Seitz matematikklub. I kunne bare sige nej, i stedet for at give mig en eller anden dårlig undskyldning. Nej, det er rigtigt nok. Dr. Seitz valgte sin bedste studerende til at konkurrere i trimatlan. Formel for volumen af en kegle. V svarer til en over... En kegle er to kugler. Jeg tror, jeg spiser frokost alene. Hvorfor er du ikke med i konkurrencen? Fordi matematik er næsten lige så sjov, som dengang jeg trådte i Poison Ivy's giftige eføj. Matematik kan være sjovt. Især når førstepræmien ikke er det trofæet. Tærte? Trofæ? Okay, jeg knuser den her matematik-ting. Men lad være med at fortælle nogen, jeg er firkantet. Det er en trekant. Så den første del af trimatlerne vil være denne multiple choice-test. Kig grundigt på den, før du starter. Jeg troede matematik var tal. X og Y er ikke tal. Og jeg ved ikke engang, hvad den der ting er. Det er et sinustegn. Ja, et tegn på, at jeg ikke skal lave matematik. Psst! Katana! Katana! Du vil virkelig have den tærte. Læg blyanterne, tiden er gået. Og når jeg siger, tiden er gået, så gælder det for alle. Harley, du har klaret det. Du havde den højeste testscore. Ha, jeg har aldrig tænkt på at overføre en. Overføre en. Endelig har jeg antilivsligningen. Hvad sker der? Hvor er testen? Hvor er jeg? Der sker altså noget virkelig underligt. Jeg vidste ikke, at matematik var så... dårlig for huden! Hvad er der sket med Dr. Seid? Han har tjent sit formål. Jeg kom til Metropolis for at bruge de bedste hjerner i galaksen til at finde ud af denne ligning. Den verden, som I kender den, tilhører nu mig. Dr. Seid? Det er ikke mit navn. Okay, Glemmick Stoneface. Hvis det her er første del af trimatlon, dropper jeg de næste to dele. Jeg tror kun, der var én del. Er en matematiklærer værd, han virkelig dårlig til matematik? Hvad så nu? Og endelig er det bedste våben i universet mit. Jeg beklager, jeg må afbryde din gnækken, men hvem er du egentlig? Jeg kaldes Darkseid. I årevis har jeg sendt Granny Goodness og mine furier fra Apokalypse for at ødelægge denne usle planet. Og i årevis er det mislykkedes. Det nytter ikke noget, Lord Darkseid. Heltene på jorden er for stærke. De er super smarte, som I super kloge. Rigtig nok. Jeg har kigget i det kendte univers efter denne antilivsligning. En formel så stærk, at den kan udslette alle livsformer og genskabe dem i mit billede. Jeg skal bare bruge ametystkrystallen til at overføre ligningen, så vil din verden være... Nu forstår jeg. Beklager, fortsæt endelig. Min verden vil være... Hvad tog du din kandidatgrad i? Tilhugning af sten? Hold op med at afbryde. Nej! Er så ret med Triumcintus! Ja, det gik jo ikke så godt. Du opfører dig slet ikke som en doktor, din forvoksede laserpen. Han er på vej mod taget. Ligningen har endelig fået fat.
Wonder Woman? Ah! Ah! Sig mig, ventede I mon en anden? Jeg fortalte jer, at antilivsligningen genskaber verden i mit billede. Snart vil et hvert væsen på denne planet være Darkseid. Det er lys. Jeg kan huske det. Det var i fremtiden. En verden med intet andet end Darkseid. Darkseid. Darkseid! Jeg kan ikke forhindre ligningen i at skabe den fremtid. Det kommer til at ske. Vi er stadig nødt til at prøve. Selvom jeg ville nyde at forvandle jer en efter en, så hader jeg at spille tiden. Piger, I må ikke løbe på gaden! Alle sammen, hurtigt! Åbn jeres antigangvagt-app! Du mener, den der telefondims, der næsten fik os smidt i fængsel? Nøgleord, næsten. Problemerne er løst, og den kan måske være vores eneste chance. Jeg ved godt, det lyder skørt. Det er meget skørt. Jeg elsker skørt. Lad os gøre det. Lommeunivers, som antigangvagten brugte til at fange os, da den var aktiv. Jeg tænkte, at den kunne være praktisk i et nødstilfælde. Det her er helt sikkert et nødstilfælde. Nu hvor doktor, jeg mener Darkseid, har brugt antilivsligningen til at forvandle alle til... hvad end han er. Så det er muligvis det eneste sikre sted at tage hen. Raven har ret. Vi kan ikke gå tilbage til gymnasiet, for så vil Stoneface og hans antilivsligning give os en permanent makeover. Så hvad er løsningen? Det er jo det! Du er et geni, Harley! Er jeg? Jeg mener, ha! Selvfølgelig er jeg det! Den eneste måde at ændre løsningen på er at introducere nye variabler i antilivsligningen. Nørdet Batgirl er den bedste Batgirl! Halløj, Darkseid! Hyggeligt at møde mig. Også hyggeligt at møde mig. Hvorfor ville du have os til at hente alle vores venners gamle ting? Hvad vil en Darkseid stille op med en Wonder Woman's tiara eller Katanas sværd? Hvis min hypotese er korrekt, så meget. Nu skal vi bare have fat på den rigtige Darkseid. Eller ikke. De ser alle sammen lige grimme ud for mig. Selvom de alle ser ens ud, er deres aura faktisk forskellige. Jeg bruger en besværgelse til at vise os, hvem der plejede at være Wonder Woman. Mr. Allerød! Det er hende! Nu skal vi have ham væk fra de andre. Overlad det til mig. Hun er smuk, er hun ikke? Jo, jeg skulle lige... Wow, stenet! Tåbelige dødelige. Jeg vil ændre jer ligesom alle de andre. Jeg vil holde jer ansvarlige for... Ja, ja. Hold den her. En tiara? Hvad skal jeg bruge? Jeg kender den. Noget af en makeover. Hvad skete der? Det er en lang historie, men lige nu skal vi fortsætte med at ændre ligningen. Endelig. Jeg har overvundet jorden og dens helte. Nu kan intet i universet stoppe. Hvad? Umuligt. Nej, ikke rigtigt. Men ligningen? Da vi mindede alle om, hvem de var, så ændrede ligningen sig. Og det gjorde løsningen også. Lige meget. Jeg kan stadig ødelægge. Du troede, sejren bestod i at ændre alle til det samme. Men sand styrke kommer fra de forskelle, vi alle har delt gennem et fælles bånd. I har gjort Darkseid til en fjende superheltepiger. Jeg skal nok få min hævn. I vil fortryde denne dag. Han slap væk! Hvad nu, hvis han vender tilbage? Så vil vi være her. Klar til kamp.